Produktionsskolen i Holbæk er en skole, der kan hjælpe dig med at afprøve dig selv inden egentlig uddannelse, hvis du er i tvivl eller ikke endnu er uddannelsesparat. Vi tilbyder unge op til 25 år, som ikke allerede har gennemgået en ungdomsuddannelse, at prøve kræfter med forskellige linjer. Et forløb hos os giver personlig udvikling, faglige input, sociale fællesskaber og forbedrer dine muligheder inden for videre uddannelse og på arbejdsmarkedet. De rigtige skridt efter folkeskole, grundskole i retning af uddannelse betyder rigtig meget for selvværd, frigørelse og ansvarlighed. Der er mange fordele ved et forløb hos Produktionsskolen. For eksempel modtager du skoleydelse, der ikke har nogen betydning for, hvor lang tid du kan få SU efterfølgende. Skolens vejleder vil i samarbejde med dig og din linjeleder udarbejde uddannelsesplan, orientere dig og hjælpe dig med at arrangere praktikker på erhvervsvirksomheder, besøg på uddannelsesinstitutioner og eventuelt kombinationsforløb før uddannelsesstart. Hvis der er nogen, der også lige kommer herover, så kunne jeg godt tænke mig, at... Vi optager elever hele året rundt, så længe vi har plads på den linje, du har lyst til at gå på. Produktionsskolen Holbæk. Hvis du vil finde den rigtige vej.